Hej, det godt alle sammen. Er I glade? Ja. Er det en god dag? Ja. Og I er kampklare? Ja. Så er det ligesom mig. I aften, stand-up, show og spas, blandet med realiteterne i forhold til alvoren. Gode brandtaler og kontante budskaber. Se, hvis jeg ikke tager helt fejl, så er det lyden af en rigtig ligestillingskamp. Er vi enige om det? Ja. Der var en klog kvinde engang, der sagde, at det er ikke min revolution, hvis jeg ikke kan danse til den. Det kommer vi også til i dag. Gør vi ikke? Den parole, den passer nemlig perfekt på i dag, sådan som jeg ser dem. Fordi man skal jo ikke forandre med våben. Man skal ikke forandre med diktat eller med dårlig samvittighed. Med skyld eller med sur pligt. Næh, hvad er det, vi kan? Vi kan forandre med glæde. Se, det kan man også godt med ligestilling. Fordi i min begrebsverden, så er det sådan, at i en verden, hvor mænd og kvinder er ligestillet, det er også en bedre verden. En verden, der er rigere, der er mere rummelig og der er mere retfærdig. Se, er det ikke et glædeligt budskab? Fortjener det ikke, at der bliver råbt lidt og hudet lidt? Og så er I der alligevel alle sammen. Og for de er som måske ikke lige ved, hvem jeg er, så er det rigtigt, at så er det mig, der Lisette, og mig, der blev valgt som LO-formand. Og LO blev jo faktisk stiftet lige her. Her i det gamle Folkets Hus. I 1898, da det hed De Samvirkende Fagforbund. Det skal vi stadigvæk huske på i dag. Fordi det er jo ikke længere den der tradition, at forældre siger, fagbevægelse er dem, som er med til at sikre jer de ordentlige arbejdsvilkår. Men husk det nu, når I også snakker med både jeres børn og venner og bekendte. Jeg er helt sikker på, at alle her er medlem af den fagforening, hvorunder I arbejder, og ellers så snakke om det i pausen. Men det var måske en sidebemærkning. Men dengang i 1898, der var der cirka 90% af de der 50.000, der var medlemmer, der var mænd. I dag, kære venner, der er det sådan, at vi kan sige, at der er cirka 50% af hver. Så er det også sådan, at vi skal have indflydelse som de 50% af hver. Jeg vil godt sige, at jeg blev jo ikke født til den rolle at stå og være i front. I front som i dag, i front i forhold til forhandlinger med Folketinget og ministre. Og ja, det er heller ikke her foran jer. Modige aktivister af alle slags og rockstjerner og ja, jeg er kongelig, ikke at forglemme. Det lå ikke i de kort, som jeg fik på hånden dengang. Slet og ret pige, arbejdertøs fra Stenbroen, vokset op med en enlig mor. Det er der jo ikke noget galt i. I dag kan det også være en enlig far. Rigtig godt for det. Men mange steder i verden, der skal vi også huske på, at der vil man nok kalde det en dårlig hånd. En rigtig dårlig hånd. De steder, der vil det slet ikke komme på tale, at man kunne tage de skridt, som jeg har gjort, og som mange af jer gør hver eneste dag. Der betyder det at være en pige, og måske også en fattig pige, at man er mindre værd. Det betyder, at man kommer sidst til fadet. Det betyder, at man bliver stoppet først, og også først bliver taget ud af skolen. Det betyder, at det at være kvinde, de steder, fattig kvinde, det betyder også, at du er mindre vigtig. Det betyder, at du bliver overbebyrdet, og du bliver underbetalt. Det betyder, at du bliver ophængt, og du bliver nedslidt.
Og der vil jeg så sige, at på trods af alle de udfordringer, som vi har, os der står her i salen og alle dem, der er derude, så må man sige, at så er det ret godt, at vi er født her og ikke et andet sted i verden. Men det ligger også en forpligtelse på os. En forpligtelse på os til at stadigvæk huske på, at det er sådan, det er. At der er andre steder, hvor der også er brug for, at vi stiller os op. Og både er med til at flytte noget derude, lige så vel som vi gør det herhjemme. Danmark er ikke et ligestillingsparadis så langt fra. Men de sidste 100 år, kære venner, der har vi jo fundet rigtig vigtige ingredienser i kampen og opskriften på en mere ligestillet samfund. Vores historie har lært os vigtigheden af, at vi kollektivt, mærk jeg mine ord, kollektivt, tager ansvar for ligestilling. At vi sammen bekæmper uretfærdigheder, og at vi sammen indretter det samfund og et samfund og et demokrati og et arbejdsmarked for begge køn. Og på begge køns præmisser. Ligestilling på papiret er vigtigt. Ja. Men det er slet ikke nok. Rammerne skal tilpasses, så de passer både til det ene og det andet køn. Rig som fattig. Og det er det, vi har haft succes med i Danmark. Men vi er kommet langt, men slet ikke langt nok. Vi har opbygget et velfærdssamfund med børnehaver, med folkeskoler, med kollektiv trafik, fri og lige adgang til sundhed, selvom der er nogen, der vil sige, ja. Men vi har også indrettet et arbejdsmarked med fokus på faglighed, på uddannelse, med gode løn- og arbejdsvilkår, med høj organiseringsgrad, med høj overenskomstdækning. Og bare for, hvis der igen er nogen, der skulle have glemt det, så er det overenskomsterne, som giver ret til løn, løn med løn under orlov, løn under børns første sygedag, anden sygedag, frihed og ferie, når børnene er syge. Overenskomster er dem, som også sørger for pensionen og giver en god tredje alder. Det ved I godt. Men vi har også besluttet, at køn og etnicitet og klasse ikke må spænde ben. Ikke må spænde ben for, at du kan udfylde dit potentiale. Uddannelse er gratis i Danmark, heldigvis. Vi har indført SU, og vi har også indført barselsdagpenge. Vi har også indført, at der er børnepenge. Ligestilling er ikke noget, jeg kan give mig. Ligestilling som ene kvinde, som ene mand. Ligestilling er noget, som vi er fælles om. Ligestilling er noget, vi kan give hinanden som samfund. Og så kigger jeg på jer, hvis vi vil. Og vil I det? Det om noget er læren fra de sidste 100 års bevægelse mod et mere ligestillet Danmark. Og det bringer mig frem til 2016. For kære venner, vi er ikke i mål. Vi kan stadig i dag stige ind i et løngab på i snit 15%. 15% på den timeløn en dansk kvinde og en dansk mand tjener. Til trods for, at danske kvinder i dag har mere end et halvt års længere uddannelse på CV'et. Og selv i de tilfælde, hvor manden og kvinden så følges ad, hvor de er jævnaldrende, hvor de tager samme uddannelse, hvor de står ved samme samlebånd og har samme arbejdserfaring. Selv i det tilfælde, hvor de får lige mange børn og tager lige meget fravær og orlov, hør det, tager lige meget fravær og orlov, så er der stadigvæk i snit en lønforskel på 7%. Det skal vi gøre bedre. Og
når det er sagt, så vil jeg jo heller ikke skjule for jer, at der alligevel er dem, der siger, ej, det der med ligestilling, det skal vi ikke blande os i. Altså, det må være den enkelte kvindes ansvar at sikre, at hun opnår ligeløn. Kære venner, jeg vil bare sige, at det er jo ikke den måde, det er ikke den danske måde at skabe ligestilling på. Ligestilling, det er noget, vi er fælles om. Vi kan også læse sort på hvidt, at det stadigvæk er sådan, at mor tager 90% af orloven, når mand og kvinde bliver til far, mor og børn. 90%. Og ja, det får konsekvenser i rigtig mange familier. Ikke overraskende. Mor ender oftest hjemme hos de syge børn og går ned i tid og får en lavere løn. Og måske så får hun heller ikke helt udfoldet det potentiale, som hun egentlig selv mente, hun engang både havde og det, hun gerne ville. Og far på den anden side, ingen tvivl om det. Han misser den her utrolig vigtige tid med sine børn fra de... Bare spørg alle de dygtige akademikermænd, som er så heldige at have løn under barslen, og derfor også tager den i endnu større omfang, end vi desværre har fået hos os endnu. Der er ingen tvivl om, at det her, det er noget af det, der skubber til ligestillingen. Hvis far får lov af mor at tage orloven. Hørte I det? Fordi der er jo ikke nogen af jer, der siger, nej, vi vil have den selv. Nej, det er godt. Så jeg vil sige, at han har jeres opbakning, når han kommer og fortæller, at ude på arbejdspladsen, der bliver der rynke på næsen, når det er, han siger, at han gerne vil tage 3 måneders orlov eller barns første sygedag. Nej, så derfor kan jeg også sige, at der er dem, der mener, at den enkelte mand selv må klare den her ligestilling. Men sådan er det ikke, sådan gør vi ikke. I forhold til ligestilling. Ligestilling er noget, vi er sammen om, kære venner. Så nu skal jeg se at komme lidt videre, og der vil jeg bare sige, at som samfund, jamen der holder jeg fast i, at ligestilling, det er noget, vi både giver til hinanden, men også noget, vi er fælles om. Der er mange af jer, der tit har hørt mig sige det der, det her, det er en fælles sag, det er en fælles sag, og sørge for, at der er lige løn. At der ikke er nogen mænd, hverken i det her lokale eller andre steder, som burde, som ville acceptere, som bør acceptere, at hverken deres kone, kæreste, datter eller hvem det nu kan være, skal have mindre i løn, skal have mindre ud af det arbejdsliv, det liv vi har. Det skal vi være fælles om. Og den opskrift, kære venner, der vil jeg bare sige, at vi er jo ikke karre med opskriften. Så jeg synes, den er ikke hemmelig. Lad os snakke om det, lad os arbejde med det. Tværtimod, så fortjener det jo også at blive spredt til hele verden. Hvad er det, vi gør her i Danmark? Hvad er det, vi kan? Og hvordan er det, vi er kommet så langt, som vi trods alt er kommet? Og der har vi hørt om en stor konference, der kommer her til mig. Og der vil jeg også godt sige, at jeg vil sætte mig for som samfundsaktør eller som en del af Women Deliver, når nu det kommer i maj, også at være der til den globale konference. Vores land har gode erfaringer at øse af, og vi har som sagt også i meget høj grad høstet af frugterne. Jeg vil også godt sige, at vi har sørget for, at vi har et rigere og et mere ligestillet samfund indtil nu. Vi er også lykkelige, det siger vi i hvert fald, når vi bliver spurgt om det i alle mulige undersøgelser. Jeg tænker nogle gange, hvordan kan det være, hvad er det så, jeg laver her? Men jeg vil også se, at selvom jeg så ikke kan se så meget heroppefra, men ud på jer, nu nåede jeg lige at tale både og tale med nogen, da jeg kom, men jeg kan jo også se det på jer her. Vi er klar. Vi er klar til at fortsætte. Vi er klar til at både feste i dag, men også fortsætte kampen i morgen. Verden har meget i vente, hvis det er, at kursen bliver sat mod mere ligestilling. Og det håber jeg, den gør. Ved at kigge på jer, der vil jeg også sige, at
vi kan feste for forandringen, og det tror jeg, I er helt med på. Vores kamp for ligestilling, den kan godt danses om et øjeblik. Og der skal jo lines op til ny musik. Det passer, fordi som sagt, jeg skal heller ikke tale jer i søvn i dag. Jeg er glad for, at jeg har måttet deltage i dag. Jeg er glad for, at jeg kan få lov at deltage i festen også. Jeg ønsker jer en fortsat rigtig god aften og en fortsat god kamp. Jeg er sikker på, at vi mødes. Jeg er sikker på, at vi vil have noget at snakke om, også når der er gået et år. Men husk på, vi er her, vi har nået meget, men vi skal nå endnu mere. Rigtig god 8. marts.